Gauguin begynder sådan i det små i begyndelsen af 1870'erne at male. Han er faktisk søndagsmaler, i kraft af, at han gennem nogle venner, gennem en familie, er i stand til at tage ud på et landsted, hvor han hver søndag sidder og maler som et sådan almindeligt amatørmæssigt tidsfordriv. Efterhånden griber det imidlertid om sig, og han begynder fra 1874-75, næsten sammenfaldende med impressionismens første udstilling, at male mere seriøst. Og herfra stiger det. Så de cirka små 30 år, han i alt får som kunstner, fra 1874 til sin død i 1903, de er et fantastisk dokument over en malers værk, i den forstand, at der næsten er ukendelighed mellem de første 5-6 års maleri, og så det punkt, han når til på Tahiti, frem til sin død i 1903. I sommeren 1880 flyttede Gauguin og familie til Pariserforstaden Vaugirard, til nummer 8 i Rue Carcel, hvor der var, som Gauguin skriver, 3 værelser og et atelier. Det var med henblik på at være fuldtidsmaler, at Gauguin nu for alvor kastede sig ud i sit arbejde. På Glyptoteket har vi et af de store billeder fra formentlig sommeren 1881, altså året efter, hvor familien var flyttet ind og rigtigt faldet på plads. En haveidyl, hvor de 3 børn, Aline, Jean-René og Clovis, leger i haven, mens mor, Mette Gauguin, eller en tjenestepige sidder med et sygtøj og holder øje med børnene. Det er et bemærkelsesværdigt billede på den måde, at det er tydeligt, at Gauguin enten ikke kerer sig så meget om figurmaleriet, i den her sammenhæng i hvert fald, eller også simpelthen koncentrerer sig om at skildre den landskabelige scene. Der er en guldregn i midten af gården, som tydeligvis fylder hele malerens bevidsthed. Det er den, som styrer og dominerer billedet. Det er den, som billedet handler om. Og så er det i høj grad den lille kirke, som er bygget i romansk stil, men fra nogenlunde samme periode, som Gauguin selv lever i baggrunden, som skimtes mellem guldregnens grene. Det er et billede, som i sin grundteknik er impressionistisk. Han gør, hvad han kan for at lægge det, kan vi kalde det, impressionistiske lys ind i sine værker, som han synes, han mangler. Han er startet med malere som Corot og Barbizon-skolen, en fransk landskabsskole, som i nogen grad vægter sådan det lidt tungere og de lidt større. Og det er Gauguin ved så småt at blive kvit ved at ryste af sig i billederne her. Rue Carcel-billedet viser med al ønskelig tydelighed, at Gauguin er på vej et andet sted hen. I samme periode, som Gauguin maler i Rue Carcel, forbereder han sig på sin deltagelse i den 6. impressionistudstilling 1881. Han er med både maleri og skulptur. Vi er heldige på Glyptoteket at have et af de væsentligste af hans billeder fra perioden, og også et af de væsentligste af hans store trærelieffer, sangerinden Valérie Romy. Bag mig her hænger Gauguins syvende kvinde. Et maleri, som på en måde blev hans gennembrud. Det er et af de billeder, der først er skrevet om af en kritiker, ikke bare langt, men også positivt. Faktisk så positivt, så Gauguin ikke kunne bruge det til noget. I 1881 blev udstillingen af impressionister anmeldt, ikke helt så latterliggørende, som man var vant til i den kreds af malere. Der var flere og flere, der så småt var ved at få øjnene op for, at der var noget afgørende, nyt og interessant på færde i bevægelsen. Men for Gauguins vedkommende, han var stadigvæk i udkanten af feltet af malere, for hans vedkommende var det en slags gennembrud, fordi den positive omtale, endskønt den først kom på skrift 2 år senere, i 1883, ved navnlig en kritiker, Joris Karl Huysmans, faktisk sikrede ham et vist ry. Huysmans fokuserede på Gauguins syvende kvinde og svang sig op til store, næsten poetiske højder i sin lovprisning af motivet, af den måde billedet var malet på, og navnlig af den måde, som Gauguin havde afdækket noget væsentligt, nemlig, som han skriver, en kvinde, der i al sin nøgenhed sidder på sengen og syr. En tjenestepige forestiller Huysmans sig og læser en lang række af tidens naturalistiske vanetanker ind i billedet. Gauguin skriver til gengæld, at jeg er endnu helt blå i hovedet af den røgelse, han slynger i ansigtet på mig. Al virakken er med andre ord mægtig godt, men det er desværre på et fejl grundlag. Det, som Gauguin i virkeligheden allerhelst vil med billedet, er nemlig at vriste figuren fri. Han ønsker slet ikke at fortælle litterære eller sociale, politiske historier. Ej heller ønsker han at overgive sig til anekdoten, fortælle en skæbnehistorie om en bestemt ung kvinde eller en bestemt social situation. Intet kunne ligge ham mere fjernt.
Han maler for at male, og han skriver netop i sit svar eller sit brev til Pissarro om, hvilken bjørnetjeneste Huysmans har gjort ham, at han ser jo kun mit billede fra den litterære side. Han glemmer eller overser fuldstændig den maleriske. Det er der ikke gjort så meget ud af i Gauguin-forskningen, men jeg mener, at det er et meget væsentligt træk ved hele Gauguins måde at forholde sig til sit maleri på. Forholdet, der så ofte er et misforhold mellem det litterære, nemlig indholdet, dramaet i et billede, og så dets rent maleriske side, dets maleriske kvaliteter. Ikke sådan at forstå, at Gauguin alene er interesseret i sådan rent formmæssige eller formalistiske malekriterier, men at han i hvert fald føler, at det spiller mindst lige så stor en rolle for ham, hvordan billedet er bygget op, hvordan maleriet bliver til maleri, som det, at det viser noget ganske bestemt. Det spiller ingen rolle, om det er en frugtskål eller en nøgen kvinde, vi ser for os. Det er lige lidenskabsløst skildret for Gauguin. Det kunne have været et dødt, ubevægeligt objekt. Det er bemærkelsesværdigt, hvordan baggrunden viser, at Gauguin nærmest er mere optaget af sanseligheden i tæppet og væggen og mandolinen, der hænger på væggen, end i den nøgne krop. En del kritikere, som ikke var helt så interesserede som Huysmans, skrev, at kvinden med gåsehuden og den grønlige hud kun giver afskyvækkende fornemmelser. Så bredden i modtagelsen af Gauguin ses altså tydeligt i billeder som dette. I blomsteropstillingen her fra 1882 er vi formentlig i dagligstuen i Rue Carcel i Vaugirard. Og Gauguin har arrangeret nydeligt en opstilling med smukt farvede blomster og en lille japansk træsnitbog, der ligger sådan diskret henslængt på bordet foran. Til at matche de smukke røde og hvide og gullige farver har han anbragt eller fået med i yderkanten af billedet til højre et gardin eller et møbel af en eller anden art med stofbeklædning, som i farveholdning svarer nogenlunde til. Man bemærker tydeligt, hvordan de korte, krappe strøg, der er lagt diagonalt ind over baggrunden, giver blomsterne et modspil og får dem til at ulme og leve endnu mere. Rammen, som billedet er forsynet med, er formentlig skåret af Gauguin selv, og et af de klareste eksempler på, at han i lighed med i øvrigt Degas arbejder med ikke bare billedet, men også det felt, der skal afgrænse det fra omverdenen, billedets rammer som noget særligt ornamentalt. Vinteren 1882-83 var en snevinter, og Gauguin benyttede sig af lejligheden til at male en række landskaber. Gauguin har gjort alt, hvad han kunne for med en impressionistisk præget penselføring og teknik at fange den nyfaldende sne. Det mest karakteristiske for billedet er, udover de små røde pletter, som er en form for vinterbær måske, så er det den måde, at forgrunden faktisk synes at være mere perspektivisk i opløsning end baggrunden. Sneen ligger i store, lidt uklare totter, næsten i et abstrakt mønster hen over fladen i billedets nederdel, men perspektivet synes at blive klarere og tættere efterhånden, som man kommer ind i billedet. Altså en slags omvendt perspektiv, som om Gauguin næsten har gjort mere ud af at male mellemgrund og baggrund færdigt end forgrunden. Billedet er et af en lang række billeder, som ligger meget tæt op ad hinanden. Billeder, som alle sammen inkorporerer havemuren som en slags ordnende element. Et fokuspunkt i et snefå, som giver ro og den rette stemning i billedet et fikspunkt for øjet. I sommeren 1883 boede Gauguin hos Pissarro i 3 uger. Gauguin var nysgerrig, begav sig ud i landskabet og fandt det ene efter det andet af de karakteristiske motiver fra det her område lige nord for Paris. Landskabet ved Osny er præget af nogle af de ting, som vi finder i vores Osny-billede her, nemlig de høje popler, som Gauguin har brugt som markeringspunkt. Ellers er det en havemur eller en mur omkring en bygning, som dominerer. De grønne farver har Gauguin varieret fra det sarteste lyse til en meget sortagtig, næsten sort grundtone i det grønne. Og så har han lyst op, ikke ved hjælp af hvid eller ved brune toner i træstammerne, men ved simpelthen ovenpå den grønne at lægge en cinnoberrød. Og den effekt gør, at billedet ulmer og lever, og måske også forhøjer den særlige dekorative effekt, som sporet eller tegnene af de mørke stammer mod den lyse himmel giver. Fra kysten ved Dieppe hedder billedet her, malet i 1885 i Normandiet. Det mest karakteristiske for det er nok, at Gauguin er i gang med at opløse sine figurer. Han har forladt det figurmaleri, som var lidt tæt og tungt, og en lille smule måske for tungt,
og har lavet figurerne sammensætte af små, tætte, næsten pointillistiske strøg, små prikker eller pletter af farver, af mange forskellige farver, som han anbringer tæt ved hinanden og parallelt, som hos Pissarro og en sjælden gang som hos Cézanne. En malemåde, som integrerer figurerne næsten fuldstændigt i landskabet. Når samtidig så tages med i betragtning, at der ingen skygger eller meget få skygger er, får vi et højt og tæt og klart luftigt perspektiv, men samtidig med alting på det rette plads i forhold til hinanden. Figurerne, der sidder på sandet, er noget mørkere end resten af billedet, men underordner sig billedets generelle, lyse, koloristiske helhed. Det er noget af det, Gauguin selv ifølge sine breve efterspørger så meget, at få lys nok ind i de her billeder. Gauguin ankom til København med sin danske hustru og deres børn i november 1884. Glyptoteket har 3 af de værker, som med sikkerhed er malet her. 2 med københavnske motiver og 1 med et motiv fra Rouen. Et værk, som Gauguin havde med, og som han lavede en lille gentagelse af her i København. Skøjteløber i Frederiksberg Have. Søen er et blåligt blankt spejl, som figurerne færdes på, og Gauguin har så lagt hele sin sjæl i at male det vinterlige løv i brune og røde, næsten sorte toner frem bag figurerne. Dronningens mølle på Østervold, den er nu nedrevet, men man skal forestille sig, at udsigten er taget hen imod fra kastellet og hen imod det sted nogenlunde, hvor Nyboder skole ligger i dag. Det er en tæt bevoksning, og Gauguin har gjort, hvad han kunne for at variere det grønne, sådan så vi får de allerspædeste, helt nye, forårsagtige skud, og så lidt af den hensmuldrende grønne fra året før. I forgrunden, eller et stykke nede i billedets komposition, skal man se godt efter for at fange et glimt af en person, der i vest og hat kommer nede fra billedets mellemgrund. Det er en person, som formentlig er taget direkte fra et Pissarro-billede i Gauguins samling, et Pissarro-billede, som også findes her i Glyptoteket. Igen et bevis på, at Gauguin altså låner sine motiver, eller dele af sine motiver, i andre kunstneres eller sine egne tidligere værker. Tidligt på sommeren 1885 havde Gauguin fået nok af Danmark. Han tager afsked med familien, det går stærkt. Han vender tilbage til Paris for at komme sig oven på de følger, han synes, han havde lidt under sit ophold i Danmark. Gauguin var allerede i 1886 fra sit nye opholdssted i Nordfrankrig, Bretagne, så velrestitueret, så han var i stand til at skrive et af sine meget karakteristiske, lidt skarpe og lidt hurtige, svirpende breve tilbage til Mette. Han skriver: "Gudskelov får jeg stadigvæk den nødvendige hjælp til min kunst. Det er den, der betyder mest for mig. Den svigter mig ikke, underforstået. Alle andre havde svigtet, men kunsten ville være der for ham. Alle elsker mig her, og de er lidt bange for mig. Her får jeg det, som jeg vil have det. Ingen tør sige mig imod." Gauguins rolle er evigt og altid i oppositionen. Han lever af en modstand, som han, hvis han ikke får den fra omgivelserne eller fra sine malerkolleger, jamen så har han den selv med som en slags indre motor i sit arbejde. I 1887 var Gauguin i Sydhavet. Billedet her stammer fra hans første Martinique-ophold, og Gauguin skriver hjem, at han ud over farverne og de tropiske blomster, stemningen i det hele taget, er bjergtaget af kvinderne, ikke bare for deres skønhed, men også for deres farvestrålende dragter. Det her er slaraffenland for en maler. Her har han altså koncentreret sig om at lade det azurblå hav møde kvinderne. Han har det sædvanlige, lidt karakteristisk frie forhold til perspektiv og til omgivelserne, også i størrelsesforhold. Et par geder går løst omkring ham og glider næsten i et med træstammen, der slynger sig diagonalt fra billedets bund i midten til dets højre øvre kant. Værket er karakteristisk for en lang række landskabsbilleder, som er næsten motivisk tomme. Der foregår en masse ting, men der er ikke noget reelt fokuspunkt. Det er som om Gauguin selv fragmenterer sine lærreder i små bestanddele, som han maler færdig, og så monterer eller sætter op som mosaiksten hver for sig. Så billedet er altså komposit, det er sammensat af en lang række maleriske brikker, maleriske brokker måske, til en samlet helhedsvision. Gauguin er stadigvæk optaget både i farveholdning og i malemåde til dels af impressionismens korte, små, krappe strøg, men en anderledes frihed er så småt ved at indfinde sig i de større flader. En frihed forstået som en ubundethed af nogen form for skoleret impressionisme. Han er på vej mod et fladmaleri, det fladmaleri, som bliver hans. På malerstuerne
har billeder som billederne bag mig her, ætset sig ind i folks bevidsthed som karakteristiske for Gauguins Bretagne-periode. Ved siden af Tahiti-epoken, formentlig den periode, der er bedst kendt i Gauguins værk. Det er tydeligt at se, hvordan Gauguin arbejder med linjeføringen, lige så vel som han arbejder med farverne. I Bretagne-kvindernes kyser kan man se begyndelsen til den kontur, som Gauguin begynder at lægge ind i sit værk fra det her tidspunkt, og som forfines og optræder til stadighed i hans Tahiti-værk, som senere skal komme. Altså en slags mørk, en blå eller grålig, lidt mørkere kant, som ligger udenom alle farvefelterne, adskiller dem fra hinanden i et dekorativt mønster. Men Gauguin arbejder på det her punkt med et krydsfelt, kan man sige, mellem impressionistisk, lidt krap, hurtig penselføring, og så de større farveflader, som følger i Tahiti-maleriet sidenhen. Han forholder sig frit til maleriet som en flade. Om det er oppe eller nede, er sådan set mindst lige så væsentligt for ham i forhold til fladen, som det at arbejde med en dybde. Det er tydeligt i billedet her. Bretagne-piger, de to kvinder, man kan se, står arrangeret bag hinanden, men dybden i billedet er faktisk underprioriteret den dekorative virkning, som linjeføringen som sådan skal have. Køerne, husene, det stejle perspektiv, alt sammen er det indordnet en dekorativ eller næsten ornamental helhed, hvor Gauguin efterspørger, hvordan farven og lyset for så vidt underordner sig de mønstre eller flade betragtninger, han lægger ind i sit maleri. At Gauguin ikke kærer sig så meget om virkeligheden i nogen traditionel eller snæver forstand, er tydeligt i det store billede her fra Bretagne-perioden af en dreng, der knæler ned og fingererer ved sin træsko. Der står en kalv eller en ko lige foran ham, hvis hoved er meget svært at skelne fra baggrunden. Det virker, som om Gauguin har sluppet den, har tabt interessen for dyret, der står der, men alligevel ladet den stå. Vi finder ofte hos Gauguin, at overmalinger finder sted, men altså navnlig i den sene periode. I mellemperioden her fra ca. 1888-89 og frem, der lader Gauguin tingene stå på overfladen i det omfang, at han mener, at helheden har nået det punkt, han gerne vil have den til at nå. Gauguins mentor var Camille Pissarro, en af impressionismens absolutte hovedfigurer. En person, som var noget ældre end Gauguin, og som han korresponderede meget med. Gauguin bruger ham tydeligvis som en mur at spille sine bolde op af. En mentorskikkelse, men samtidig også en lettere irriterende olding. Gauguin raser indimellem med karakteristisk sans for sit eget værd, både som maler og som menneske, mod impressionismen, mod manglen på fremdrift i gruppen som sådan, mod den for ham at se meget fremherskende lyst til at promovere sig selv på de andres bekostning, som han så gerne ville undgå. Allerede i Frankrigsperioden var Gauguin stærkt optaget af at gøre tavlen ren, at skabe sig et nyt liv som maler og som menneske i fællesskab med andre ligesindede. I kunstkritikken og i perioden fra 1874 til 1886, hvor impressionisterne malede deres billeder og havde deres 8 udstillinger, var begrebet impressionisme jo sådan set ikke rigtigt kurant. Det man talte om var i stedet for det ny maleri. Og jeg tror, at man skal forestille sig et maleri nedenunder impressionismens, eller parallelt med impressionismens, et maleri, som Gauguin er en af hovedfigurerne for. Gauguin bliver en af de væsentligste bannerførere for en anderledes måde at tænke selve det at være kunstner på. Han er også kommet til at stå, navnlig efter sin død, som en af modernismens absolutte hovedfigurer. En af dem, som fører det primitive, forstået som indflydelse fra andre kulturer, ind i maleriet, ind i billedkunsten som sådan. Og på den måde er han bestemt også en pioner. At Gauguin så ikke var blind for alle de interessante elementer, som han trak ind, også kunne promovere ham selv og bevægelsen, ja, det fremgår fuldstændig klart og vil være noget, som kulminerer. Man kan se kulminere i hans Tahiti-fase, hvor tonen bliver skarpere, malerierne mere fokuserede, og vi har at gøre med måske de sidste kræfter, som han har, inden sygdommen tager fat i ham. Gauguin skriver som sagt til Pissarro ved flere lejligheder og uddyber sine synspunkter på alting. Man kan forestille sig, at Pissarro må have revet sig i håret over de mange breve fra Gauguin, for slet ikke besvaret dem i den rækkefølge, Gauguin skriver dem. Det er en helt storm af lange breve, ofte uden tegnsætning. Der er ingen kommaer og ingen punktummer. Gauguin skriver, som han maler.
Der er en stærk vilje bag. Det er en mand, som ved, hvad han vil. Det er også en mand, som vil frem. Det er også en mand, som er illusionsløs. Pissarro er netop den, der om Gauguin har sagt, at han sjældent har mødt en mere kommerciel maler. Det står i grel kontrast til det, jeg fik sagt om Gauguins holdning til at arbejde i et arbejds- og bofællesskab med andre malere, men er altså også en del af billedet Gauguin. Gauguin malede formentlig i 1890 eller 1892. Det lille billede her er 2 børn. Han er, udover at være i det maleriske laboratorium, hvor han arbejder meget eksperimenterende med sin linjeføring, især omkring konturen og fordelingen af større farvede flader, ja, så er han også inspireret af japanske træsnit og japansk kunst i det hele taget. Plus han er særligt optaget af de kompositionelle muligheder, som japanerne lægger ind i deres arbejde. En frihed fra det traditionelle europæiske bundne perspektiv, det sædvanlige sådan renæssanceperspektiv med for-, bag- og mellemgrund, og friheden kompositorisk til at lade alle elementer, uanset afstanden til beskueren, få skiftende eller ligelig vægt i forhold til hinanden, det er Gauguin stærkt optaget af. Det er tydeligt i billedet af de 2 børn, at han arbejder med at indplacere figurerne i en sammenhæng, hvor de både er intakte som figurer i relation med hinanden, men hvor de samtidig spiller meget specielt op imod baggrunden, som er et lysende farvefelt. Strikket sammen af nogle underlige kurvende linjer, som ikke på noget tidspunkt bliver klart for os som et rum, men som nærmest indrammer eller indfatter figurerne, som var de ædelsten i et smykke. Gauguin har formentlig tilbragt et helt år med at nå frem til Tahiti. Han maler allerede ved ankomsten i 1891 en lang række billeder, som er blevet stående i erindringen i kunsthistorien som mesterværker. Gauguin har nu nået det flademaleri, som han skal ende med at perfektionere. Et maleri, som stadig betjener sig af konturstreg, den som er inspireret af porcelænsmaleteknik, cloisonné, men samtidig så fylder han farvefelterne ud, næsten uden skelen til at skabe rum i billederne. De fleste af billederne er uden rummelighed, uden tredimensionelle rumgivere som skygger eller markeringer af forskel mellem høj og mindre højt lys. Det er ren farve, Gauguin arbejder med i øjeblikket. Halvdårlige farver nogle gange på halvdårlige lærreder. Han befinder sig i en udkant af verden og må male på det, han får. Han genbruger også en lang række af de lærreder, han har stående. Fra perioden her vrimler det med billeder, der er malet ovenpå hinanden. Der ligger andre billeder nedenunder i mange af disse tilfælde. Den unge kvinde med blomsten er karakteristisk ved en anden ting, som kom til at irritere de europæiske kunstkritikere og udstillingsgæster til grænseløshed, nemlig påskrifter, ret stort endda med billedets titel, direkte inde i billedfladen, på tahitiansk. I 1894, små 10 år før sin død, malede Gauguin billedet bag mig her. Dets tahitianske titel skulle angiveligt betyde den onde ånds morskab. I billedet, ja, der har han koncentreret sig om de 2 forgrundsfigurer, som er 2 smukke polynesiske kvinder. Baggrunden, eller i mellemgrunden kan vi måske kalde det, igen perspektivet er svært eller næsten opløst. Ja, der er en totemagtig træfigur, som måske er den onde ånd, eller symboliserer en eller anden form for oprindelig skov- eller urånd på stedet. Endnu længere inde i billedets dybde, angivet ved en størrelsesforskel, de er nemlig lidt mindre figurerne her, ja, der er en kamp eller en dansescene. Så altså en sluttet cirkel, kan man sige. Personerne er anbragt i en slags halvkreds i retning indad i billedet. Og det er muligt, at Gauguin har ville antyde en eller anden form for stedets ånd, en slags særlig kendetegnende, sådan et eller andet, der siver imellem planterne, menneskene og den guddom, som de angiveligt forekommer at være i en eller anden form for pagt eller udveksling med. Der er ved betragtningen af alle Gauguins Tahiti-billeder en langsomt snigende fornemmelse hos de fleste beskuere, der kender lidt til Gauguins værk, om at man bliver, om ikke taget ved næsen, så i hvert fald ført nogle ganske bestemte steder hen. Gauguin havde et svært forhold til det, at Tahiti ikke var, som han havde forestillet sig det. Han maler det frem alligevel. Vi har måske også en tilbøjelighed til at læse mere ind i de klare, begejstrede farver, end der i virkeligheden er. Han forekommer os måske at lukke sig mere og mere inde i sit maleri. Et maleri, der er klart, præcist, farvestærkt, men som også måske i virkeligheden er en lille smule hermetisk. Det er en lille smule tillukket. Det er hans verden, vi ser, hans vision eller version af virkeligheden.
Gauguin rejser lidt mellem øgruppen. Han tager på et tidspunkt hen omkring 1901 til en anden af de øer, han fandt i nærheden, og det er faktisk der, han kommer til at dø. En ganske lille ø, og det er måske et ønske om at komme længere væk fra sig selv, vi ser hos Gauguin her. Han rykker rundt. Han er sådan en evig nomade. Betegnelsen uviri, den vilde, som han vælger om sig selv, er måske en slags ønsketænkning på det her tidspunkt. Han er syg og svækket. Han maler stadigvæk videre, og det er noget af det stof, som myter er gjort af. Gauguin er blevet indbegrebet af en ganske bestemt slags moderne kunstner, nemlig helten, der næsten martyragtigt forgår på grund af sin kunst, eller et langt stykke af vejen. Netop fordi han er kunstner, må han gå til grunde i et flammende bål. Og den noget romantiske, senromantiske holdning til kunstneren og til myten er, udover at være problematisk, så er den fristende at læse ind i tilfældet Gauguin. At se de sidste billeder som farveeksplosioner, billeder som det store, hvem er vi, hvor kommer vi fra, hvor går vi hen, som i dag hænger i Boston. Det er 3,75 meter langt og en monumental satsning, en slags kunstnerisk testamente. Ja, det er billeder, som så nemt er forenligt med ideen om manden, som brænder og brænder op for det, han lever for, nemlig maleriet for enhver pris.